Jeg ved det, Pascal. Vi kommer snart derud. Ha! Hvem kommer først tilbage til slottet? Hvordan har du det? Jeg er lidt presset, men presset på en god måde. Det er godt, du synes det, Rapunzel, for velkomstceremonien er kun begyndelsen. I morgen er der festival, efterfulgt af kongelig banket, og det er alt sammen før den egentlige kroning på søndag. Åh, stop nu. Er det dit alvor? Hey, Rapunzel, det her prinsesse halløj er nyt for dig, men du er nødt til at leve dig ind i rollen. Tro mig, Cassandra. Jeg ved godt, hvor vigtigt det her det er for min far. På deres opfordring, deres majestæt, har vi øget bevogtningen ved hovedporten og til sydlige tårn. Godt. Vi får gæster fra hele verden. De skal vide, at de er i sikkerhed. Alt til min lille piges kroningsweekend skal være fuldkommen perfekt. Hej, far. Når du kom hjem, kunne jeg ikke finde fred. Tårerne trillede og faldt. Jeg er din beskytter mod frygt og fortræd. Som i alle de levede lykkeligt, trods alt. Ser du som prinsesse, repræsenterer du ikke kun dig selv og din familie, men hele corona. Bare rolig, far. Jeg svigter dig ikke. Men nu vi taler om det der prinsessekroningshalløj, altså alle de kongelige festligheder er seje, men tror du måske, der kan blive tid til, at jeg også kan slappe lidt af? Jeg ved godt, det hele er nyt for dig, men du vender dig til det. Jeg mener, din ven ser ud til at klare slåslivet ganske fint. Helmut, min ven. Denne hat binder bare hele sættet sammen. Ja, jeg ved godt, hvad I tænker. Hvorfor er Eugenie så godt humør i dag? Jeg mener, hvad sker der? Alting er fryd og gammel nu. Der er kun kys og kramme nu. Men vi skal splejse sammen nu. Min Rapunzel og moi. Jeg har en blomst at give til hende. Seks ord, som jeg vil sige til hende. Og også en ring at give til hende. Pæn. Livet vil blive som sød appelsin, men når frofisøberen har sin Eugene-man. Okay, ikke så fedt, men hvad vil det her? Når fruprinsessen har sin Eugene-man. Og hvad kan være bedre end at fri til en prinsesse på hendes kroningsdag? Der er et liv efter alt det, der ikke lykkes. Vores historie kan endelig gå i stå. Vi slår os ned her, ser hvad der sker, og alt er godt og trygt. Med tonsvis af pligter, som vi skal nå. Vi lever den drøm, som jo gemt indeni. Sammen med den, vi har været. Nu er vores eventyr endelig forbi. Vi er alle de levet lykkelige trods alt. Snart skal jeg leve et liv fuld af ro. Jeg skulle være lykkelig og glad. Alt det der var, det er slut, vil jeg tro. De er alle, de levede lykkeligt, eller hvad?